Nej, han sagde, han kunne ikke så godt lide træerne, fordi han var bedre i toren. Op for død. Fucking Renetti, altså. Skal der for, han kan presse mig sådan der. Han hopper ned, tror jeg. Ja, jeg har det. Jeg lige tror, det er en mine. Han kommer efter mig, Ken. Han er cracket. Primary objective complete. All targets eliminated. Ja, han er på toilet. Det er fast ham. Ja. Øj, det er to hold, det er to hold. Tak for hold. Ej, jeg løber. Øj, det er flere end to hold. Kom bag, kom væk. Ja, bare kom væk. Ej, der er nogen her også. Get it. Han er crack. Så er det væk. Videre, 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 videre. Jeg er over i den store. Ja, kommer. Han er down. Han er død. Han er cracket. Øj, jeg ramte ham. Han er down nu. Ja, den er down. Den er lidt til højre. Ja. Han er cracket. Han er faldet. Hvad? Jeg har en kædsvigt til nu. 3 UAVs og 2 airstrikes. Jeg har nærmest ikke båd til. Hey, der var en med. Nice. Det er free. Get out of jail. Free card. Og pres dem. Ja. Nå, smadret døren her. Ja, det er bare en morser. Eller nuke den her. Ud af gassen her. Han er lige hernede bag stenen, kan den? Ja, ja, ja. Han er død. Åh, oh, nej, nej, der er der. Åh, oh, blev han til venner, ikke? Vi kan komme ind under her. Nej, der kigger på mig. Kom ind under her. Ja, kom ind under. Ja, vi skal smukke os over på bakken, lige snart vi kan. Ja, han snakker om, han ved, hvor du er. At de vil push. Så lad os komme op til dem. Lad os komme op til dem. I lurer ned til venstre. Han er cracket. Jeg lader en ned. Jeg tager ham op på toppen. Ja, go. Man, der lurer. En lurer bag busstuder. Han er busskuderne, ikke? Er den sidste? Åh, oh, han er slidt. Ja, jeg er på den anden side her. Bare følge med. Get the fuck out of here! Nice. Det var godt move at push op, ellers havde vi haft de der tre omgørende. Fedt, den der en af mine granater der lagde ham ned. Der har hans ven, han nåede lige at hoppe. Og så ser han bare det der.